Eventyret det startede i 2010, hvor der bag Viborg svømmehal blev bygget en parkour og en trialbane, som du sikkert er gået forbi en masse gange. Den park står nu uden for depot 48, som ligger på Midtershøjvej 48, og er du vild med gadeidrætter som skating og parkour, så kom forbi, imens vi har åbent. Vi har fået lov af Viborg Kommune til at være i den her hal, indtil Game Street Mekka Viborg åbner i de gamle Vestas-haller i år 2018. Lige nu har vi åbent 3 dage om ugen, hvor du har mulighed for at komme og prøve kræfter både med skating og parkour. Men vi gør, hvad vi kan for at udvide vores åbningstider, så du kan få lov til at lave gadeidræt alle ugens dage. Men 3 dage om ugen som lige nu. Game Street Mekka står klar i 2018, og de vil næsten have døgnåben, og de vil huse gadeidrætter som parkour, cykeltrial, bouldering, street dance, street basket, street soccer, ja også street art, så det bliver virkelig et lækkert sted at komme til i 2018. Kom og få lidt hård hud på fingrene og opleve den fede energi, og hvem ved, måske får du en ny passion inden for en gadeidræt. Men i bedste fald 2018, det er der det virkelig bliver fedt.